I'm not so fast with the first one. So, it's very easy. Ja, det er længe siden, jeg har haft det kamera fremme. Jeg tror ikke, det har været der siden i går. Du bare lige har det. Er det for bænken? For bogen? Ja, for den. And what do you call Rolling Stones? Gamle dotter. Gamle? Ja, rynket the same you. Er I klar? Kom så. Jeg skal du gå hen og prøve for dig? Hej, så mange. Vi ses om der plads. Hej Oliver. Hvad er det, der er for at vi har noget? Hvad er det, der er for at vi har noget?
Thank you.